Hey, det er den mandlige har. Og farfar Vilmor. I stedet for farfar Vilmand, så er det farfar Vilmor. Og vi optager i Minecraft. Ja, og det har et flot sted. Det er vi enige om, at vi skal bruge her. Det skal vi nemlig. Hvor er det, vi er kommet hen? Guardian. Det er bare mega sejt. Ja. Det er i hvert fald første gang, jeg ser sådan et sted. Ja. Det er meget sjældent, vi spawnede i vandet, og så det var det første, jeg så var en kæmpe Guardian Dungeon, der bare dukkede op. Det var det første blik, jeg så i vandet, og jeg spawnede i vandet. Hvor er det, du finder de der sponge? Det var der. Ja, det var der. Man har et træ. Man putter det i vandet, suger op. Og så virker det. Det er ret sejt. Hvad hedder de her blocks, som de er bygget af? Det ved jeg ikke. Du kan bare læse det. Og du kan læse det her. Hvor Prismarine bricks. men man har forskellige prismarine bricks. Har man det? Prøv at se her. Dark prismarine og prismarine. Og du finder det under building blocks. Det her. Fedt. Det var bare, jeg tænkte, at så kunne vi jo starte på at få bygget vores hus. Ja, og det her, det er nok et lille sted, men tilgængeligt godt. Yep. Ja. Hvorfor vælger de der Guardians ind til os, spørger jeg så lige. Det ved jeg ikke. Hallo? Pif væk. Det er nu også meget hyggeligt lige at kunne se dem her. Ja, sådan bunden de Og det sjældne ved dem, jeg har set to af de store. Det er sand. Det er mega fedt. Ja. Sand og fedt. Jeps. Det er det rigtigt. Jeps. Har I set nogle af de store Guardians derude, folkens? Bare skriv det i kommentaren. Jeg var faktisk meget overrasket over, at man kunne komme ned i vand, at man kunne starte sin verden i vand. Tænk nu, hvis man havde været i survival. Kunne man så også? Det ved jeg ikke. Nej, Jeg har aldrig prøvet det. Så jeg er ret imponeret. Og det vandt i aften så Hvordan ved du det? Jeg mente... Hej! Har du lukket mig ud? Nej. Ikke noget. Hey, hvorfor bygger du mur? Fordi at det er vores hus. Nå. Eller hey, vi behøver jo ikke mur, der er jo i forvejen. Hvem? Hvad er de der gule bloks? Dem der, du kigger på nu? Er det guld? Ja. Er det rigtigt? Ja. Seriøst? Ja. Er det det? Nå. Nå. Hvad kan man få, hvis man slår en Guardian ihjel? Jeg kan lige prøve det. Okay. Men kan du godt få det, man kan få af dem, når vi er creative? De hostile mobs, eller hvad det nu hedder. Hostile mobs. Må lade være, mor. Hvorfor? Nej, du kan jo slippe ud. Hvem kan slippe ud? Guardians.
Hallo? Du må jo ikke gå ud. Skal jeg nok lade være med. Nej, der er en. Må jeg lade være med at gå tæt på. Okay, tag den. Det er dig, der har sværet. Hvad kunne man få? Hvad fik du? Ikke noget? Nå, Prismarine Crystals og Prismarine Shard. Hvad er Shard? Nej. Men først på fiskuderen. Fedt. Hvorfor kommer de egentlig ind der? Har vi et hul? Nej. Nå. Jeg spawner dem op fisk. Ja, det kan jeg godt se, at du har fået rå fisk. Fedt. Og Prismarine Shard og Prismarine Crystals. Hvad må man kan bruge Prismarine Crystals til? Måske lave blokke ud af dem. Ja, det kan være. Hey, må jeg tage den her væg ned? Nå, okay. Eller... Noget af den. Nå, der er vand inde bagved. Hvad så hvis vandet kommer ind til os? Nå, deroppe, der er ikke vand bagved. Hjælp! Jeg svømmer væk! Øj, du har allerede repareret det. Sej dig. Jeg sponger lige. Ej, du kommer til at ødelægge et eller andet. Ha! Så forsvandt noget af vandet. De her svampe er ret seje. Silas han viste mig lidt tidligere, at man faktisk kunne tørre dem igen. Og så kunne man få en tør svamp. Det synes jeg alligevel er meget sejt. Jeg ved sponge! Hallo, jeg hedder den mandige hej. Undskyld, ja, den mandige hej selvfølgelig. Det er ligesom at have vores helt eget akvarie herude. Det er altså ret sejt. Nej, et lille guardian kan redde dig. Kan man ikke skubbe til dem? Jo. Hvorfor siger du? Sådan. Men det var fordi, der tog nogle svampe, så lige pludselig så forsvandt vandet. Selvom jeg bare fjernede dem. Det er lidt mystisk. Hallo, de kan godt overleve på vand. Kan de godt det? Så skal vi se, om jeg kan finde ud af at komme op til hulen igen. Der. Så kom jeg ind i tørvand. Svamp! Svamp, og så kom der ind. Yep. Men hvis vi skal have vores hjem her, skal vi så ikke også have en... Se! Ha! Silas! Hvad laver du? Jeg skal lave væg. Sådan en halv teske, vil jeg tænke. Og det var lige farfar Vilmand i baggrunden. Ja. Der er ved at lave mad til i morgen, fordi i morgen, der skal vi nemlig... Noget på min skole. Høp. For en gæste. Vi skal til en slags Halloween. Og det glæder vi os bare mega meget til. Det bliver rigtig hyggeligt, tror vi. Og hvis I spørger om, hvad jeg skal være, så skal jeg være et selvlysende skelet. Det er nemlig ret sejt. Med selvlysende skeletter. Har du smidt nogle sponges? Nej, jeg lukker væggen. Smart.
Nå, men hvis vi skal have den her film ud på YouTube, så tror jeg faktisk, vi skal til at slutte. Ja. Det var bare lige det her mega seje sted, vi ville vise jer for i dag. Vi var så stolte over at være spawnet sådan et helt nyt sted. Så kan I have det godt, folkens? Ja. Farvel. Farvel.